Goddag og velkommen til Ring Partis Michael Jackson-forestilling her. Vi har arbejdet i nogle valgfag med noget dans og noget skuespil og noget musik, og vi vil så vise nu, hvad vi er nået til. Så jeg håber, I kan nyde det. Jeg er venner med alle. Alder betyder ingenting, når det gælder venskab. Det vidste Michael Jackson. Han troede på, at man kunne være venner med alle, og i hans verden gjorde alderen ingen forskel. Tænk på andre. Du skal ikke være bange for at vise din kærlighed og gøre noget for andre. Det gjorde Michael Jackson. Hans kærlighed til børn var stor, og han gjorde meget for at hjælpe dem. Gør en forskel. Tænk på miljøet og klimaet. Du er med til at skabe den jord, som dine børn og deres børn skal leve på. Det gjorde Michael Jackson. Hans mål med livet var at gøre verden til et bedre sted at være. Det budskab gik igen i mange af sig. What about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were together? What about killing fears? Is there a time? What about all the things that you said were shots and mine? But did you ever stop to notice all the
lige videre. Kom. Så får vi ikke bare ikke til på mig i dag. Alle har så travlt med at holde styr på tiden, at det kniber for nok tid til at leve. Ja, det kan jeg ikke. Ja, jeg er nødt til at se min computer igen i min kalender. Ja, pas på, at det ligger stadig ved siden af telefonen. Se, om vi kan få lavet en ny aftale. Gør den 14 i næste uge i stedet for om mandagen. Ja, det er godt. Se, om vi kan få lavet en ny aftale i næste uge. Alle har så travlt med. Hvordan kan det ikke være? Det var en kold nat, var. Her, der var varme. Nej, vi kan tage min jakke i stedet for. Jeg har alligevel allerede fået varme. Jeg har valgt en mønt mellem bladene. Den skal du have. Så har du i hvert fald fået noget i den. Nå, jeg må videre. Vi ses senere. Blomster, blomster, kommer med friske blomster. Godmorgen, Mr. Saxon. Der er altid stået op i solen og arbejder, mens det er lyst. Der er altid friske blomster til tiden. Hvad er det, du har i spændt der? Er det vandlinjer? Ja, vandlinjer, der åbner og lukker sig på forskellige tidspunkt i dag. Skal pakketæmme ikke have nogen med jer til fruen i aften? Så, vi ses klokken 16:55. Der er lukket for pengekassen. Ingen hjælper hente hos de gamle mere. Få dig et job, sagde de. Et rigtigt job. Hvem vil bruge sådan en som mig? Se hvor mine hænder ryster og blåser. Og det er ikke engang, fordi jeg fryser. Nej, det er på grund af, at jeg ikke har fået min skud. Og jeg har ikke engang tjent til morgenskud endnu. Jeff har lukket for kreditten. Han sagde, skaf mig pengene, du skylder mig inden i aften. Ellers vil han sætte bossen ud for at varme mine ører. Og ved du, hvad det betyder, Rose? Ja, du så, hvordan det gik op i sidste uge. Og ham politiet endnu ikke fundet. Lad mig få den store til 500, og så sandwich-kører den. Det er så godt til min champagne. Her skal 50 kroner af. Nu er det vigtigste. Så her er 1000. Så lad mig også få en af de små. Ja. Jeg har det så dårligt. Kan I hjælpe? Du kan hjælpe os ved at flytte dig. Kan du ikke se, at jeg er travlt? Jo, selvfølgelig skal jeg sige over det. Det kan vi ikke være over. Hvor fanden skal jeg? Jeg har brug for de penge. Jeg vil ikke være en død mand. Giv mig nu bare de penge. Så sker der ikke noget. Så kommer ingen til skade. Jeg har bare ikke lyst til at dø. Jeg er ikke for ung til at dø. Please. Please, kære familie. Det er simpelthen for latterligt at give dig penge. Nej, og hvad der nej. Hvad laver du? Hallo, ring efter nogen. Hallo, ring efter nogen. Hjælp! Ja, det jeg er nødt til at se i min kalender igen og se under vand der på 4 mørke. Og se, om jeg har lavet min aftale til klokken 14 om 3 uger om en onsdag. Jeg er i gang med det. Hjælp! Jeg var sket. Jeg var hjælp. Jeg stopper blødende, så løber du her. Gå dog væk. Det er simpelthen for ulækkert for hjælp af dig med dine lort nu så lokker. Gå så væk, kvinde. Så tag lidt tørre. Så løber jeg for hjælp. Færdig du ikke en skid. Jeg vil ikke have din hjælp. Hjælp! Hør, er der ikke nogen, der råber hjælp? Jo, det er der. Men hør her, Ray. Jeg har altså virkelig ikke tid til at rende over og hjælpe en lille pige med at tage plaster på hendes sår. Vi mangler at finde en tophistorie til vores deadline i aften. Så vi bliver simpelthen så gå. Hvorfor? Ja, hvorfor? Fordi ingen længere har tid til at værne om det mest værdifulde i livet. Naturen og ens medmennesker. Please!